Lille Ida er dygtig, for hun kan selv kravle op på gyngen. Og Jona lader hende gøre det selv. Selvom det kan være svært at undertrykke sin naturlige trang til at give en hjælpende hånd. Kom med Charlotte, gør det. Lille Mette her er nok lige så dygtig som lille Ida til selv at kravle op. Men Annette vil gerne hjælpe hende, og så går det ud over hendes ryg.